Hej og velkommen til endnu en video. I dag skal jeg med på en våd træningstur her i det danske vintervejr, og vi skal snakke omkring, hvorfor kulhydrater er så vigtige her om vinteren. Fedt vejr, altså. Det er sådan, man føler sig som rigtig skåret, når man kører det vejr her. Jeg er i gang med lige at lave noget aktivering herinde dagens træning, og det er faktisk noget, jeg er begyndt at gøre her i forbindelse med min skade i ryggen. Simpelthen for lige at aktivere kroppen og gøre den klar til de strabasser, den skal ud på cykelturen. Så har jeg fået sådan et program, jeg kører med 6 forskellige øvelser, hvor jeg får aktiveret specielt omkring ballemuskulaturen. Så det gør jeg altid inden træning, bruger jeg lige de her kvarters tid på det. Vi skal blande vores dunke. Hvorfor er det så vigtigt? Jamen, i bund og grund så er det sindssygt vigtigt, fordi at vi skal sørge for at få nok gram kulhydrat i timen, så vi ikke bruger alt for meget unødvendig energi på at holde os varme og så videre, så kan kulhydraten hjælpe lidt med det, tror jeg. Nej, hvad hedder det? Det er godt at sørge for at holde kulhydraterne ved lige. Jeg prøver at ramme omkring cirka 90 gram i timen, og det er relativt højt, også i forhold til bare for 5 år siden. Men det er både for at træne kroppen til at kunne optage de her lidt større mængder kulhydrat, og så også for, at man simpelthen ikke går kold, altså går bonkers, så man får mere ud af sin træning. Og det gør også, at når man så kommer hjem, så er man heller ikke helt i så sulten. Jeg tænker, at alle kender det her med, at man kommer hjem fra træning, og så man er helt sukkerkold, og så kommer man hjem, og så tømmer man ellers bare køleskabet for det ene og det andet. Det tænker jeg, at mange af jer kender. Så det er simpelthen også med til at hjælpe med, at man ikke får den her craving fornemmelse, når man kommer hjem fra træningen, ved at holde sine kulhydrater ved lige under træningen. Så jeg prøver at have 90 gram i dunkene. Jeg kører med 2 dunke af 550 ml. Og så har jeg typisk 2-3 gel at spise under sådan en træning, som ikke er alt for hård i dag. Der er jo rigtig mange, som synes, det er svært at få drukket her om vinteren, og der er det altså også igen sindssygt vigtigt at sørge for også at få drukket nok vand. Jeg er ikke specielt god til det mig selv. Men jeg prøver sådan virkelig at tænke over det med at få drukket nok. Der er jo mange, der kan indstille sin alarm på Garmin til at sige, at hver kvarter, så sørger man lige for at få en alarm, og så sørger man for at få drukket. Fordi der er mange, der tænker, at man ikke behøver væske, fordi man ikke er særlig tørstig, når man er ude på de her lange træningsture om vinteren, men kroppen har faktisk i endnu højere grad brug for væsken for at kunne regulere temperaturen og holde, ligesom selvregulere, så man ikke går hen og bliver enten for kold eller for varm. Så væske er sindssygt vigtigt også om vinteren. Og så kan I gå ind på Bundgaard Bak Klaris podcast, hvis I skal høre hvorfor. Det kan jeg ikke lige forklare, men jeg ved i hvert fald bare, det er vigtigt. Så keep drinking, stay hydrated. Shake it! Det er det, man lærer i off-season, det er jo bassarmen. Så er dunkene klar. Og så er der en lille hemmelighed ude i bilen på forsædet, som er et secret weapon. Så er vi klar til at køre afsted. Klokken er 11:30, så det er lidt senere end bedst først regnet, men 104 km er ruten. Og den tager os ud omkring Billund og lidt den anden vej ud mod Esbjerg, fordi der er modvind og så medvind hjemover. Så vi kører Fat Max 3 sæt af 4x4 minutter med tung kadence. 2 af dem stående og 1 af dem siddende. Så det bliver skide godt. Og som I kan se, sindssygt godt. Men jeg har heldigvis det rigtige tøj på, så jeg går ud fra, at det bliver skide godt. Ses derude. Jeg har det sgu lækkert, altså. Jeg har det sådan... Jeg har sådan noget 300 watt i dag, føles bare som 100. Der er sæbe hul igennem. Shit, der er vind på løjpen, mand. Så er det jo lige at vælte for i byen. Nej, hvad så? Jo. Jeg har lavet at spise for lidt i dag. Hvad har du fået indtil videre? Ej, jeg har jo skidt nu, det er 45 gram. Og så har jeg nok drukket små 45, så cirka de 90 gram nu. Og nu starter intervallerne, så intensiverer jeg lige lidt på energiet nu, så nu kommer jeg nok til lige at køre en gel mellem hver af de her intervalsæt, jeg skal køre. Så at de får en lille smule mere carbs. Hvor lang tid har du kørt? Hvad fanden har jeg egentlig kørt? 57 minutter. 308 var det i snit, og nu starter intervallerne.
kører vi 45 gram mere. Første sæt done. 3 tilbage. Fuck, der er meget vind, mand. 5 km, så vender det, så er der medvind hjem. Det er vildt, hvor meget det giver, det her med at lægge på hjul af en bil. Altså, for før at køre 30 km i timen med 330 watt, så ligger man her med 40 med sådan noget 200 watt. Følelsen er ret god i dag. Jeg skal være spurgt med, at jeg kører for hurtigt, kan jeg mærke. Det er sgu fedt vejr, altså. Det er sådan, man føler sig som rigtig stråder, når man kører det vejr her. Sådan ligesom Mads P. Ej, det er sgu lækkert. Altså, der er sgu ikke koldt. Der er mindre vådhed, meget mindre sne også. Så altså, hvad fanden har vi at klage over? Kæft, vi har det lækkert, mand. Hvor langt er du? Jeg har 2 minutter, så starter næste sæt. Og så er der med nærmest sidevejt hjem. Jeg tror, vi er cirka halvvejs på ruten nu. Det gør vi igen, mand. Jeg havde set forkert, så det er kun et mere, vi skal køre, og det er så siddende. Der er mod 30 km hjem herfra. Det er cirka en lille time. Der er under, fordi vi kører med over 30 i snit hjem over. Der er medvind og piv på. Carb the beep up! Ja. Det er lidt fandme. Der er du spist og drukket indtil videre. Jeg har kørt 3 gange 45 gram getter. Det er jo 120 cirka. Og så har jeg kørt en dunk med 90 gram. Og så har jeg vel cirka en halv dunk tilbage. Så jeg kan ikke hurtigt over. 90 gange 100 eller plus 120-30 stykker. Måske 250. På hvor mange timer? 2 timer og 12 minutter. Slet familieguf. Det er fandme hacks. Så nu prøver vi at montere mine på bagpå. Jeg tror det er ret nice. Altså det er jo svært sådan lige at se, men altså jeg føler det er meget cool. Jeg glæder mig til at se det. Det er sgu meget dringer. Fik du kørt det, du skulle? Ja, 100 km, 34 snit, 307 var det snit. Så det har været sådan en dag med lidt piv på. Der var så meget modvind ud mod vendepunktet, og så super god medvind hjemover. Men det var sjovt at se, hvor meget sne der sådan kom, jo tættere man kommer på Vejle. Så derude mod Fladelandet og mod Esbjerg, der var der sikkert ikke meget sne. Hvad skal ske nu? Skal vi indenfor, så skal der køres 45 minutter, 45 minutters varmetræninger. Det bliver ladet. Det her det er lige præcis, hvorfor jeg ikke gider bo i en fucking storby. Så skal man vaske sin cykel på en tankstation eller et eller andet lortested. Der er altså bedre herude i Egtved. Jeg siger det bare, husene er billige, Grosted er fedt, landevejene er ikke særlig befærdet med biler. What's not to like? Ja, what's not to like? Ej, mand. Det er sådan lidt en ork i dag. Kører du det hver træning? Jeg forsøger i hvert fald på det. Jeg synes her efter jeg kom hjem fra Santoral, så synes jeg det har været lidt hårdt lige at komme i gang igen med varmetræning. Men altså, jeg prøver sådan at tabe stille og roligt ind i det. Så jeg har kørt sådan noget, jeg har kørt 30 minutter, 35 minutter, og så har jeg kørt 45. Og det er sådan 45 minutter, jeg har egentlig 50 minutter på programmet, men jeg synes, de her sidste 5 minutter, de er simpelthen udvidelige. Og jeg føler også, jeg har egentlig den effekt, jeg skal have af det på bare ved at køre de der 45 minutter. Hvad spiser du under din varmetræning?
ingenting. Du skal faktisk helst ikke indtage noget på varmetræningen. Så jeg har egentlig, nu skal jeg lige hurtigt have en gel. Men før, når jeg så har taget gelen, så tager jeg egentlig ikke mere, før jeg er færdig med træningen. Fordi at man skal forsøge at lære med at få noget væske ind i kroppen. Så ja, for det er så optimalt som muligt. Det er også selvfølgelig også en hård ting. Men altså, jeg vil sige, med sådan lidt træning, som jeg har kørt i år, op til mod Sanseval, og så i forhold til, hvordan det ligesom gik, så vil jeg sige, så tror jeg, at jeg tror, det er varmetræning, det er, hvis man mentalt kan holde til det, så tror jeg virkelig, det kan blive godt, specielt for mig. Så jeg går bare til at køre på med det. Lige et upåført på kæden her. Så er klar. Wow. Jamen, Varmetræning i this. varmetræning, it is. Jeg kommer også til, at jeg kørte lidt flere vand end sidste gang. Så noget 16 er i snit mere. Så jeg er færdig, eller hvad? Nej. Okay, fint. Helt frisk. Varmetræning gik fint. Altså, jeg var faktisk rigtig godt kørende indtil det manglede et kvarter. Så var det hårdt til sidst. Jamen, jeg spiser lidt pasta her. Med olivenolie og peber og salt og så mozzarellaost. Hvorfor? Fordi det er carbs direkte ned i benene, så man kan restituere hurtigere. Så det handler om at få spist inden for de første halvanden eller time, jeg siger, til træning, fordi der er sådan et hul i din restitution, hvor du kan få mere ud af at spise, så du også bliver hurtigere frisk. Så det er derfor, at man skal sørge for at spise så hurtigt som muligt, og så drikker man en proteinshake, og så spiser noget mad, og så er man ellers kørende. Så er det blevet næste dag, og vi sidder lige her og gennemgår træningen fra i går. Og det var jo en super god træning på 3 timer med de her torque-intervaller, hvor det handler om at køre lav kadence, cirka 100 km, 3 timer med omkring 33,8 i snit og ja, små 305 watt i average power. Så det var relativt høj power, men det er jo klart, fordi der bliver holdt på i løbet af de her 3 sæt. Men jeg fik kørt relativt god feeling og holdt wattene alt imellem 350-60 til 340, som var der, hvor den skulle ligge på min Fat Max zone. Så det var en super fed træning, og så har jeg jo også haft det med i forhold til, hvad jeg spiser. Og i løbet af sådan en træning der fik jeg indtaget 4 af de her geler, så jeg spiste 45 gange 4. Og så havde jeg som sagt de her 90 gram i hver dunk, plus lidt af det her slik, som Timon havde i bilen. Men det er sådan typisk det indtag, jeg har i løbet af de her træninger her om vinteren. Og også i forhold til varmetræning, så lige da jeg kommer hjem fra turen, så sørger jeg også lige for hurtigt at få spist en gel, så jeg har noget kulhydrat til varmetræning, fordi under varmetræning drikker jeg selvfølgelig ikke noget væske. Så sidder jeg også lige her og får restitueret kroppen til endnu en ny træningsdag med de her Optima Sport Boots, som er super gode for recovery. Og i dag der skal jeg ud og køre 2 timer med nogle Fat Max intervaller ligesom i går, men så også med nogle sådan små peaks, hvor jeg lige får lavet nogle bursts. Det vil sige omkring de her 340 watt, og så over i 15 sekunders burst, og det gentager man så i løbet af nogle forskellige sæt. Og så er der så varmetræning igen på programmet. Så endnu en dag på cyklen venter. Derfor er restitutionen super vigtig. Og hvis I ikke allerede har set min video fra Sanseval, mit første cykelløb i år, som var totalt hektisk og en kæmpe fed oplevelse, så kan I lige se her på linket. Og ellers så håber I at nyde dagens video. Igen, tusind tak til alle, der følger med. Det betyder sindssygt meget. Bliv ved med at kommentere. Lav flere subscribes, det var mega fedt. Og så tusind tak til Simon fra DNZ Media, som laver alt mit content.